Undskyld, Nikki. Hej, Nikki. Det her er en lille video til dig. Kun til dig. Jeg er interesseret i nogle af dine LPS, og dem råber jeg lige højt. Jeg har nemlig skrevet på en seddel, for det er så mange. De LPS, som jeg er interesseret i, er nummer 5, nummer 10, nummer 16, nummer 17, nummer 21, 29, altså 21 og 29, 35, 37, 39, 40 og 41 og 42. Og derfor har jeg en hel masse bytte-LPS. Jeg ved ikke, om du har dem, men... Ja, undskyld. Ja. Så ja, her kommer de. Min bytte-LPS nummer 1 er denne her hund. Jeg synes selv, det er mega nuttet. Den er mega nuttet med de her ører, så ja. Og den er faktisk rimelig god stand. Den er magnet, og ja, det er nummer 1. Og min bytte-LPS nummer 2 er den her lille spætte. Så ja, den er jeg også rigtig, den har jeg også været rigtig glad for. Jeg kan godt lide det ved øjnene, men også rigtig fin, god stand. Nummer 3, det er denne her abe. Den er mega nuttet, og ja, den har sådan noget glimmer på hovedet. Normalt kan jeg ikke lide glimmer på den her LPS, men det passer meget pænt. Jeg synes bare, de skulle have lavet sådan slutningen bare sådan streg, sådan noget andet, hvor det var. Så ja, den er også rigtig god stand. Den har bare lige et lille hak her. Der, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er ikke noget, man lægger mærke til på video og sådan noget. Så ja. Mit bytte LPS nummer 4, det er den her. Idler, tror jeg nok, det er. Jeg ved det ikke. Den er mega nuttet, den har heller ikke nogen skræmme eller noget, så ja. Og nummer 5, det er den her lille fuglemor. Jeg synes, den er rigtig nuttet. Så ja, det er helt klart min yndlings-LPS. Eller det har været. Eller det har det ikke engang været. Undskyld. Ja. Der er ikke nogen skrammer på eller noget. Så ja. Rigtig god stand. Og det er min... Og den der fuglemor, det var nummer 5. Altså, den her var nummer 5. Den her var nummer 5. Og den her, den er nummer 6. Den lille frø med glimmer på hovedet. Den er jeg så glad for. Det synes jeg er nuttet. Så ja. Det her er den lille pingvin nummer 6. Jeg kunne godt tænke mig at bytte for den lyserøde pingvin. Den er mega nuttet. Den er lyserød. Jeg kunne virkelig godt tænke mig den. Så ja. Og selvfølgelig, når du bytter med mig, så får du en hel masse tilbehør. Det lover jeg dig. Og ja. Og ja, det her det er kat nummer 8. Jeg er vild med den. Den har ikke nogen skrammer eller noget. Jeg har købt den i en blind pack, så ja. Det her er nummer 9. Har sådan en skjold, og den er slet ikke kommet til skade eller noget. Og nummer 10 er den her lille bjørn, der kommer fra en julekalender. Så jeg kan ikke huske, om du har haft den her julekalender, men ja, den er i hvert fald mega nuttet. Du kan male den eller fjerne noget med en nallerfjerner. Og det var nummer 11. Nej, vent. Det her var nummer 11. Ja, det var nummer 11, det her. Og det her det er nummer 12. Den er mega nuttet bjørn. Jeg kan godt lide, at øjnene de er sådan så trætte ud. Men der er i hvert fald ikke rigtig sket noget. Ikke andet maling på halen er ved at ryge af, men jeg vil have lavet det, men jeg har ikke nogen brug maling. Så ja. Det er så bjørn, der er. Ellers er der ikke rigtig nogen skrammer. Og det er så min LPS nummer 12. Det er ham her. Jeg kan ikke huske, altså, det er lidt... Jeg kan ikke glemme hurtigt, om du har brugt min video og sådan noget. Undskyld, men ja. Men jeg synes, det er for mega nuttet. Den hører til en eller anden legeplads og sådan noget. Jeg ved ikke helt. Så ja. Den har heller ikke nogen skrammer eller noget. Og det her var nummer 12. Det her er nummer 13, og det er en sød lille nuttet kat. Den skal jeg have rigtig meget for jeg er sådan, jeg er lidt ked af at skulle af med den, men jeg kunne virkelig godt tænke mig den der hund, som den grå hund med de der spidse ører, bulldoggen. Så ja, jeg tænkte, det skulle jeg få den, for jeg er virkelig glad for den, men ja.
det var alle mine by-LP's. Håber du nåede det, Nikki. Så ja, skriv mig til mig i kommentaren, hvis det er noget, du er forvirret over, eller noget i en LP's, du har. Så følger jeg en hel masse andre LP's, for jeg har en helt bunke LP's. Se selv her. Okay. Og jeg har også en anden kasse med en masse tilbehør. Så ja, bare til. Hej hej. Håber du vil bytte med mig. Jeg vil rigtig gerne have dem der her. Jeg har bare let efter dem overalt på dobbeltmarkeder og sådan noget. Jeg har bare ikke fået fat i dem. Så ja. Elsker dig, Nikki.